optagelse. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så spiller vi på Freakout Prison, og jeg har klaret lidt af de quest, vi allerede skulle klare. Sådan de der start af ting. Så ja. Men jeg vil køre en lille serie herinde fra friheden. Og så ja, jeg håber I vil se med. Som sagt, så har jeg spillet lidt herinde. Jeg har fået købt mig en lille hyggelig campingvogn her og fået indrettet den lidt. Men ja, vi skal komme lidt i gang med at sådan klare nogle forskellige sådan ting. Så jeg håber I vil se med. Dum. Sådan der. Sådan der. Jeg har 3 dage og 11 timer på min tælle. Eller campingvogn. Jeg er vant til at sige stille, fordi jo plejer at vi plejede jo at spille Freakout Prison, og der havde jeg da også med at kaste med pickaxes. Men der havde vi jo en celle, eller faktisk flere celler. Sådan, for eksempel hernede, der er minen. Det er sådan en af de ting, man kan tjene penge på. Så kan man også tjene penge på at gå rundt og samle tomme flasker. Og her, der kan man købe kiste og ovn, hvis man har lyst til det. Sælge træ og sådan noget. Men I må gerne skrive, hvis I har et forslag til, jeg ved nemlig ikke, om jeg skal være kriminel, eller om jeg skal være politi, eller om jeg skal være efterforsker, eller forbryder. Eller om jeg bare skal være lovlydig, eller borger. Det må I gerne skrive noget i kommentarfeltet. Tror er det Karl, der husker? Herinde for bøgerkrigen. Så det kan vi tage. Vi er 3 inde. Nej, jeg ved ikke om vi er 3 inde. Det er 3 ud af 200. Jeg tror kun vi er 3 inde. Og så ja, så kan man være lovlydig i det grøn. Forbryder. Det er det er rød, og politi, det er blå, mener jeg. Men hvis vi lige altså den måde jeg tjener den penge på, det er ved at klare de her forskellige quests. Ham her kan jeg åbenbart ikke snakke med.
Bum. Den tror jeg går tilbage nu. Vi ved ikke, hvad det er når der er. Jeg har spillet lidt derinde, men jeg er ikke fuldstændig rutineret, hvor at alting er henne. Tror den her vej ligger politistation i hvert fald. Og så ja, så kan jeg være. Så kan man så herinde. Herinde kan man så købe så til politi eller efterforskere. Øh, Bliv lovlig. Lovlig. Bliv lovlig. Bliv lovlig. Men det er så alle de ting, man ikke må have. Kun en ting andet. Den her ting. Klik. Dup, dup. Jeg ved faktisk ikke rigtig, hvor de fleste ting er henne. Der. Klik her for at se, hvilken quest du kan klare som din dødslet her i Freedom. Nej, friheden. Ja. Ja. Til. Det er irriteret over alle de skraldspande, hvor man ikke kan få noget. Rimelig jo. Har vi det med? Der. Blomsterparken. Gå. Okay. Bygninger. Træfarm. Der. Der vil vi gerne hen. Træfarmen. Ja, træfarm. Føler jeg været her før. Jeg kan godt nok ikke huske, hvor træfarmen så skulle være. Altså. Er det her træfarmen? Nej, det var det ikke. Okay, så ved vi det. Træfarmen er ikke der. Det er. Hvad?
kan man ikke gøre så meget ved. Jeg kan ikke. Og det her, det er ja, det er den der, hvor man kan om en sådan. Mm, de heldige. Mm, prøve at tage til et andet sted. Rådhuset. Og banken. Bilforhandleren. Det kan vi prøve at tage. Banken. Er banken herovre? Her er banken. Det tror jeg meget næppe. Det der er. Man kan sådan få forskellige. Kan man købe nogle af dem? Nej. Ej. Der sker ikke noget. En nummer. Det er det her banken. Nej, det her jeg ikke kan komme ind. Det er dårligt. Jeg ved ikke, hvad det kedelige sted. Gågade. Nej. Mm. Mm. Brr. Jeg ved ikke rigtig. Kul. 8 12.
klik her for at guld ingots. Jeg har faktisk nogle guld ingots derhjemme. Det kan være, vi kan finde stationen igen. Og så tage tilbage til min endstationen er. Hvor er stationen? Jeg ved ikke. Hvis hunden er den stationen. Heldigvis har vi masser af mad til at løbe. Det er det tæt ved træfarmen. Ja. Vi er ret tæt på hjem. Politistationen må ligge i den der retning. Det gætter hvad det er. Ja. Det ved jeg faktisk ikke, om jeg gør. Lige nu så ved jeg faktisk ikke engang. Jo, politistationen lige der. Eller hvad? Eller hvor det er. Okay, det er det legepladsen. Stationen her. Skal vi lige hvad var det nu vi skulle her? Nå jo, vi skulle hjem. Og lige hente vores guld. Det må så være den her. Og hvordan? Tror jeg. Det er den her vej. Ej, det er jo nu. Der kommer nogle flere på nu. Nu er der 5 ud af 200. Det er forhåbentlig mig, der har smidt jeg kan regne med, at det er mig, der har smidt sig brød. Jeg er ved at få ret godt styr på, hvor at sådan de forskellige ting er. Sådan der. Nej, det er ikke den der. Den her, vi har 11 stykker guld. Vi ved godt nok ikke, hvor jeg har fået dem fra. Men jeg går ud fra, at
være lidt penge. Jeg fandt dem faktisk lige her. De lå 11 stykker lige her. Det var faktisk ret mærkeligt. Jeg tænkte, ja, og hvor kan man sælge dem? Det var mærkeligt. Jeg har jeg tror faktisk, jeg har over 100 tomme flasker. Eller 100 tomme flasker. Det er et under eller over. Jeg tror, jeg har over, fordi jeg er næsten... Jeg har næsten 30 her. I hulen er jeg. Der er en station her. Banken. Gågade. Der. Sådan der. Guldmånen, det er lige der. Det skal vi lige på. Nej, er det guld ingots? Hvad fanden smelter dem altså? Det er så en større side af sagen. Det var den der vej, vi kom fra. Fordi at, banken. Ja. Så burde jeg kende vejen hjemme. Og det er bare, jeg kan ikke rigtig ud. Ja, politistationen, så er det herinde. Så skal vi lige ned i mine noget kul. Og så tilbage lige smelte det her. Så har vi altså. Jeg ved ikke, hvor meget man får for det. Men jeg tror, at man kunne godt få rimelig godt. Fordi det er trods alt guld. Jeg snakker om her. Der er guld der. Godt. Der er folk, der har minet virkelig meget her. For der var en stjerne til det. Det var mit. For lige jeg jeg har skruet lyset helt op. Sådan der. Bare lidt mere. Det er lidt mærkeligt, der ikke er noget kul hernede. Jeg har ikke fundet et stykke kul. Det er heller ikke minus særlig meget. Jeg har ikke nogen. Jeg har ikke nogen pickaxe. Min med øksen. Min vej op med øksen.
Ja, sådan der. Kommer jeg lige ind og nej, det var ikke det. Resten det må ham der andre. Om det er en rigtig person. Står den rigtige person i hvert fald meget stille. Vi, der skulle vi egentlig. Vi kan lige tjekke, hvor meget det koster. At kunne godt vente lidt. Se, hvor meget det koster at købe Enchanted Iron Pick. Der var det 100. Okay. Tror der ikke et eller andet om, hvornår den falder sammen. Så kan vi i hvert fald lige lægge. Ja. Hvor fik jeg det her sten igen her? Det er irriterende. Vi skal have det. Vi kan tilbage lægge flaskerne. Og så komme tilbage her. Og så mine det der kolder. Synes jeg lyder som en god plan. Sådan der. Jeg tror faktisk vi har over der to det. Jeg tror vi har ja, over 100 flasker. Må vi have. Vi er. For I er så meget tæt på 50 flasker. Der i den ene bunke. Vi har en stack og 50. Skal vi lige tage en flaske. Der er bare sådan tomme flasker over det hele. Der bare ingen der gider at tom. Og tømme kæde mere. Nok fordi at folk er så langt oppe, at de ikke tømmer flasker. Hvilket selvfølgelig er lidt noget. Men godt for mig. Man kan altid tjene lidt mere penge. Lidt flere penge. Ja, der er kul. Der er kul. Ja. Yeah. Planen virker. Så skal vi bare have masser af kul. Ved du? Du må lægge derhen med det. Der er masser af kul. Der og så der og igen. Nej, det gjorde jeg ikke. Der. Nej, det skal væk, hvor det er sten. Jeg gider ikke sten. Sten, det er et sten, det er kedeligt. Vi har et stykke sten her. Det må gerne komme derover. Det bliver sur, hvis de har gjort sådan, så man ikke kan smelte ting med kul. Burde man godt kunne.
Det ville være meget mærkeligt, hvis man ikke kunne. Ja. Jeg tænker, vi tager... Hvis vi kan få 20 kold... Ja, det vil være dejligt. Hvis vi kan få 25 kold. Ja. Fint, ja. Den der, vi har 22 gulv. Så tror jeg, vi tager op. Der er et stykke gulv mere, og et stykke jern med. Der er 21 stykker jern, og 23 stykker kul. Altså, I had a string. Sådan der. Der. Bum. Og der. Bum. Kul her. Kul her. Så har vi her. Der. Sådan der. Ja, man kan godt smelte med kul. Det gør det. Lige her. Et stykke sten. Et stykke sten. Et stykke sten. Vi får skulle vi lave gulk? Det ville være tosset bare at lave gulki. Det ville være fuldstændig bling bling. Og lave en guldhjelm. Det kunne da ikke være dårligt. Det gør dårligt. Der. 11 stykker guld. Så var I kun er der tilbage 10 og 11. Kunne vi godt lige gøre sådan her. 10 og 11. 10'eren får 10'eren. Og 11'eren får 11'eren. Der. Bum. Væk. Det tænker jeg ikke burde. Vi er rimelig lav nede på penge. Burde nok ikke. Og vi kan bare lave vores eget irongear. Det vil faktisk
Det er lækkert. Så skal vi bare tage et sted, hvor vi kan køre med metro hen til et andet sted. Det her det er også godt. Det her er en metro. Vi skal lige gå. Der går. Det er rimelig fedt. Sådan der guldsmed. Nu har jeg guld til dig. Har du bare været glad. Bum. Og så er der 3 stykker. Yippie. Kom så. Kom så. Kom. På dig. Gav det seriøst 1 krone. Det er 150 kroner. For... Nå. Ej. Kan jeg ikke se. Kul. Det er noget, man ikke kun til lidt. Garlo. Garlo. Guldsmed. Ud af det her kunne vi lave en guldpickaxe. Det ville være sjovt at lave en guldpickaxe. Jeg kan lige prøve at kigge an. Hvordan er det, man køber ting? Altså, kan man trykke på her? Tryk play. Godt nok noget, at man ikke vil være en. Ja, kan købe det. Hvilken vej er badehotellet? Badehotellet den her vej? Tror jeg faktisk ikke. Vi går den helt forkert vej. Går lige lidt længere den her vej. Og se hvis badehotellet er hernede. Der sagde det jo, tror jeg. Det er ikke. Det er ikke noget, politistationen er. Jeg tror desværre, jeg er galt på den. Jeg er fuldstændig galt på den. Der er ikke nogen politistation her. Det her det er jo det der, hvor jeg lige har været. Så skal vi den her vej. Er det ikke her, vi lige har været? Så er jeg altså. Jo, ja. Så er der en
Der er der en metrostation herovre. Så er det, ja. Det var ikke det der, hvor vi skulle hen. Vi skulle et del længere. Hospitalet. Lejligheder. Huse. Lufthavnen. Bag. Tower Studios. Træfarmen. Er der ikke et sted, hvor der står badehotel? Eller hotellet der. Det her er tæt på. Jamen det er lige... Det her jeg lige har været. Skal vi så bare løbe den her vej? Yeah! Vi har lige været her. Lige været der. Så har vi bare kommet til at tage den forkerte vej. Og det er sikkert. Vi kom så meget, fordi vi bare tog den forkerte vej. Så skal vi bare hjem igen nu. Skal vi lave en... Nej! Jeg opdager noget, vi har ikke træ. Så vi kan ikke lave en guldpik. Ærgerligt. Ja. Jeg tror jeg. Boom boom. Ja, vores iron er færdig med smelt. Heroppe ligger vi værdifulde ting. Vi har guld. Så ja. Så har vi iron ingots. Vi kan bare lave en minecart bubble. Lave en minecart. Vi kunne lave en minecart. Det ville være sjovt. Men jeg tænker, vi skal lave noget armor. Kan man ikke lave iron armor? Nej, hvor den noget, man kan ikke lave iron. Nederen. Kan man lave en minecart? Jeg vil gerne have en minecart. Kan ikke bruge det her iron til noget, eller hvad? Man kan højt sandsynligt sælge det. Jeg ikke kunne røfte her. Det kan det ikke sælge ud. Prøve at se. Vi kan prøve at gå hen og se, hvad vi kan sælge det for. Hernede i minen. Så vi her. Der. Okay. Det er lige der. Men
8 for 300. Ja, kan vi godt. Bum, så har vi 5 tilbage. Så må vi ikke bruge det en skid. Så er det ikke sælge for en. Så må vi samle 3 mere iron og smelte dem, før vi kan komme helt af med det. Nej, jeg sidder fast i string. Nå. Men det er nok. Ej. Tænker, det må jeg gøre off-cam. Vi hopper tilbage til basen. Eller basen. Campingvognen. Og så jeg er 2. Så slutter vi afsnittet af. Der. Sådan der. Jo. Det hjælper mig. Tak fordi I så med på den her video. Hvis I kunne lide den, smid den et like. Kunne ikke lide den, smid den et dislike. Og så ellers abonner på min kanal. Og så vil jeg sige bye bye. Eller vi ses.